Det her er Møller. I slutningen af september inviterede han mig med, da han dragede mod engene langs Gudenåen i forsøget på at fange en fisk. Og måske for at lære en smule fra sig. Det her er historien om naturen, men så sandeligt også historien om Møller. Ja, nu er vi ude på sådan en lille gåtur her. Her til højre, der har vi piletræ. Noget af det mest fleksible træ, du kan få. Sut på barken, og det er smertestillende, så det kan du bruge træet til. Så er vi endelig nået frem til Gudenåens Randers. Og det er her, jeg vælger at fiske i dag. Nu vil jeg gerne sætte fiskestangen op. Jeg har snydt lidt hjemmefra og sat krog og alt muligt i. Kæft, man bliver da tør i halsen. Al en fiskeri. Historien udviklede sig, da Møller med udsigt til Gudenåens pragt fik gæster til en uformel snak. Og hvordan er I kommet herud? Vi er bare gået egentlig. Altså, vi bor, eller jeg bor heroppe. Jeg tror, jeg er nede og fiske en gang hver anden dag eller sådan noget. Lige sidst jeg var, der så jeg en odder og sådan. Nå, ja, okay. Og den, altså lige op over her, jeg troede, det var en kæmpe stor fisk til at starte med. Men så kom der sådan bobler og sådan, så tænkte jeg, det er nok ikke en fisk så. Og så kommer den op foran mig, og så kunne jeg så se, at det var en odder. Ja, det var meget sjovt at altså, opleve hernede. Ja. Det kan også være uhyret fra Loch Ness, du går op måske. Ja, altså jeg har hørt, at der også nogle gange skulle være sæler. Det er jo ikke så langt fra... Nej, det er jo fra ude ved højden. Ja. Nej, altså... Det skulle da godt være. Altså, fordi... Der var sgu en fisk derude, tror jeg. Her blev det hverken til uhyret fra Loch Ness eller en fisk, så kort tid efter bevægede vi os videre, men inden det ville Møller vise mig noget. Her er der hylpen. Hylpen er spiseligt. Du skal godt nok lige koge det og sådan noget. Ikke vildt lækker smag. Men igen, hvis du skal prank nogen, så tager du kornene og drysser ned i nakken på dem. Det klør helt vildt. Sådan der. Se, alle de små fisk der, de går efter den. Kan I se det? Der er bid. Ja. Ej, for satan. Et par bjørn får underhakker. Det er jo også en fangst. Nå. Det var da satans. Okay, jeg vil lige sige, en fisk, der sidder de altså ikke lige så godt fast. Jeg lader mig bare tage den ud. Jeg tror kraftigt, at man henter den knib lige om lidt. Jeg mistede min smøg på det. Men, umiddelbart, så det er jo kun undertøj, du sådan kan fange her. Altså, jeg tror, vi skal videre af. Hej. Hej. Nej, der har været orm i. Lækker. Virkelig gode æbler. Nu er vi kommet frem til det hemmelige spot. Her jeg fanger alle mine fisk. Naturens køleskab havde endnu kun kastet æbler af sig, så det blev nødvendigt at ringe efter forstærkninger og forsyninger. Tager du fiskestanger og nogle øl med?
Yes, sir. Klasse. Jeg vil godt lige prøve at se, om jeg godt kan få noget mading. Også til når gutterne de kommer lige om lidt, så er der jo lige lidt at give til dem. Så gode steder at finde orm, det er jo inde i de der bådeområder, hvor det er lidt nemmere at grave i. Og tingene de får rådnet ned i bunden, og så kan de spise det. Og så er det lidt ligesom, det er nemmere for dem at fordøje det, når det er nærmest allerede er. Fordøje det i forvejen. Ud og finde orm. Boom. Der er i hvert fald til 2 kast her. Vi er lige inde og grave orm. Ej, Emil, den røg lige i hovedet. Ej. Det der sker, det er, at der er stadig ingen fangst. Det eneste jeg har fået, det er øl. Og det er lidt skidt, så vi prøver at gå videre og lige få en pølse og kaste snøren ud der. Underbukser, orm og pølser. En smule ny viden. Ja, måske endda et indblik. Her stagnerede Møllers forsøg på oplevelsen af levende ballast og et let bøj i fiskestangen. Jeg håber, I fik noget ud af det på trods. Det gjorde jeg, og slutter historien her. I hvert fald for nu.